Hvem? Hej, det er eGaming.dk. Allerførste video har vi lidt Let's Play med World of Warcraft. Og vi har Gustav med i baggrunden. Hej. Hej Gustav. Som I kan se, så har jeg... jeg er meget svag. Jeg har jo intet gear. Jeg er det man kalder en vatnisse. Så hvis I tror, hvis I tror den store hammer på min ryg, den er bare til pynt. Det er ikke noget særligt. Okay, nu skal jeg lige finde en quest. Jeg er kommet meget langt hjemmefra. Okay. Kold, kan godt skrue lidt ned. Oh, quest! Ja. Nå, hvem skal jeg dræbe? Ikke mig. Dårlig. Okay. Der skulle jeg nok ikke have købt. Okay. Hvor er du henne? Hvor er Ikke du? mig? Nej, ikke dig. Okay, du er dernede. Okay, så går jeg dernede. Hvad er okay? Ghostly School. Hvor er min Ghostly School? Hvor er min? Hvor? Nå, okay. Jeg formår simpelthen at have sommernet et flyvende kranie, uden egentlig at have det. Det synes jeg selv er ret flot. Nå nej, det er selvfølgelig fordi han er død. Ja, okay. Nå, okay. Så summoner jeg da bare min lille clockwork mand. Sommeren. Så. Han er level 9. Er han ikke en god dreng? Det kan godt være. Okay. Så i dag, som sagt er det min første video overhovedet her på eGaming. På eGaming.dk. Jeg har faktisk haft en anden kanal i OneMan, men den sucks, så den gad jeg ikke have. Den er dog stadig åben for jer, der ikke har et liv og synes det er sjovt at se på. Nu dør jeg nok. Nej, det gør jeg ikke. Ja. Emil? Ja. Jeg ved ikke noget. Ja, okay. Hvad sker der? Nå, okay, han har åbenbart lootet fra dem. Ja, det er flot. Hvad? Det er åbenbart, fordi min lille robotven, han formår simpelthen at han er læret at loote. Nu har han taget mine ting, og nu bliver jeg forfulgt af en stor bjørn. Gider du godt gå væk? Det ser seriøst sjovt ud. Min mini-robot, den løber ved siden af en stor farlig bjørn. Okay, 2 sekunder. Emil, jeg kommer lige lidt, ikke? Og Join Guild, det var det, jeg var med på. Dangerous. Det var det, jeg var med på min anden mand. Ja, forstår I, jeg er sådan lidt af en noob, så jeg er sådan kun level 88. Nå, nej. Ej, nu ved jeg det. Det er fordi, de har lavet sådan, når man dræber 2, må man åbenbart kun loote fra den ene. Ja, selvfølgelig må man kun loote fra den ene. Det giver da vildt meget mening. Også. Ja, okay. Okay, du må åbenbart kunne undgå at blive stunnet. Ja, jeg har så et lille problem her, for du virker meget stærk. Jeg skulle måske... jeg har haft nogle venner med, der kunne hjælpe mig. For eksempel Christian. Bare en eller anden. Jip, help. Nej, det mener jeg ikke, vel? Okay. Nu begynder Hogger åbenbart at spise. Hvad for liv, eller hvad? Hver gang jeg slår. Jeg forstår overhovedet ikke det her. Hogger is stun. Ja, dræb ham. Jeg tror faktisk det lykkes for mig. Hogger. Jeg skal dræbe Hotter. Ham der. En som Hotter. Hotter er åbenbart blevet lidt gnaven, fordi han blev holdt meget udenfor. No hurt Hogger. Formår. Nej, stop. Jeg er på jeres side. Hvad sker der nu? Okay. Hej, igen. Hvad sker der nu? Nå, Christian er med. Hey, Christian. 2 sekunder. Jeg skal til gå kl. 11. Ja. Så skal jeg være til kl. 1 eller kl. 2. Så kommer jeg hjem, så skal jeg tage det der. Connor. Eller hej serveren nu. Connor, jeg hader virkelig de der varaber. De er så fucking Nå, okay. Så skal vi videre med questene.
Okay. Hvad de laver? Ja, jeg sidder og optager lige nu Nå, hvad så? til gaming.dk. Se, så kan vi prøve en lille pet battle her. Det er rigtig sjovt. Jeg har mit flotte kranie. Skal kæmpe mod en lille kanin, der er level 1. Mwahaha. Skal du dø? Dø! Dø. Dø! Ja, okay, jeg nakkede på et slag, og så bliver jeg stunnet. Lol. Ja, okay. Nej, det gider jeg ikke. Dø! Dø! Skal vi optage sammen? Klar, jeg optager lige nu. Så Bagefter? jeg spiller på ham der manden, vi lavede i går. Ja, jeg kommer bare. Han er level 7. Wee! Han er ikke. Okay, han mangler bare... Nu stopper I med det her, mand. Jeg bliver angrebet hele tiden. Værst er, at de ikke kan klare mig. Så looter jeg lige fra den. Inden jeg dræber ham her. Ham med dig. Du skal dø. Han hammer lige i fjeset. Okay, vi skal også optage. Ja. Jeg skal også optage. Men ja. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender WoW, men super sjovt spil. Ja. Man kan også få... Ja, du kan få mounts og alt muligt. Nej, der gider jeg ikke. Nej, gå nu væk. Jeg gider ikke. Jeg har allerede... Nå, jeg tror godt, jeg ved, hvorfor han dræber mig. Jeg tror, jeg kommer til at dræbe hans mor. Ja, okay, det må du undskylde. Jeg er ked af det, mand. Det var hende, der begyndte at flytte med mig, ikke altså? Og jeg kunne Hun startede... Nå, jeg skal åbenbart... Fishy Peril. Lidt mere World of I visit with Mabel. Nej, gå væk, Bjørn. Jeg gider ikke det her. Nej, jeg dræbte din far. Hvad så? Nej. Okay, hans bror opdagede mig ikke. Ja, jeg flygtede. Jeg synes, paladiner har meget få evner, ja. Jeg har kun fået 4 evner, og jeg er allerede level 7. Og jeg er lidt 6. Ja, men du er også sådan lidt noob, ikke for noget. Ja, du også lidt. Ej, det er fordi jeg... Nej, du gemte dig i busken. Ja, okay, prøv at se, så står der en mand lige ved siden af mig, der... Øj, han er en kejle, han er. Nå, okay. Men det her, det er sådan lidt en special video, fordi det jo som sagt er min første video overhovedet. Det ved jeg godt, jeg har sagt 3 gange nu, men altså, der er nok lidt tungnemme, der lytter med lige nu, så det skal lige siges et par gange. Okay, nu skal jeg snakke med young lovers, unge elskende. Nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg faktisk ikke. Jeg er ved at være træt af det her. Ja, Arbodan, den gider jeg ikke have. Det gode er vildsvin. De kan i det mindste finde ud af ikke at angribe mig. Helt ærligt, mand. Sådan skal det være. Okay, der lægger du lidt. Nu skal lige vise på 100 gange nice ja til bare lige at own folk med rope. Ja. Okay. Det gik altså dårligt, det der. Men jeg vil også lave andre gaming-videoer. Det er nok derfor min kanal hedder egaming.dk. Selvfølgelig ikke kæreste. Men egaming.dk, totalt for nice, ikke? Gustav, han har været så venlig at lave mit logo. Okay. E-gaming. DK, det er rigtigt. DK. DK, seriøst. Du skal prøve at se mit logo. Hvad? Minecraft. Er der allerede en, der hedder eGaming? Nej, han hedder E-game Minecraft. Jeg kan ikke finde nogen. Okay, eGaming Minecraft. Ja, Det er der en af dem, det der er fordi, hedder. de ikke har uploadet nogen videoer, det er derfor, du kan finde dem. Nej, ja, man Jamen, kan jeg godt... prøver også at gå op på www.youtube.com/egaming.dk. Der er ikke nogen. Nå, men jeg tror, jeg vil sige farvel herfra i dag. Ja, jeg dræbte Hogger. Eller, Det ved jeg ikke. Jeg så spændt. wow, jeg fik meget XP for det der. Det var da vildt. Nå, okay. Men ses i næste afsnit af, eller næste video
i egaming.dk. Ses!